Det er Mark Johnson, der rapporterer ind her. Jeg står i Gellerup, og det er noget med noget kuldegørlighed, og nogle folk, der støtter folk, hjælper hinanden. Så hvis I er klar, så er det i dag. Vi fester, vi fyrer den af. Hvad så der? Oh bro. Roll up. Jeg sagde, roll up, turn up. Yeah, derude. Vi har hovedet et arrangement, der handler om kulturmøder. Det handler om, at vi vil give unge piger rundt omkring i Aarhus muligheden for at møde hinanden på tværs. Det vil sige, at vi har været ude med flyers i klubber helt i Lystrup og Mårslet og Hjortshøj. Og så selvfølgelig også i nærområderne her, fordi vi gerne vil have, at pigerne skal mødes på tværs. Workshops, de kan lære danse hip-hop, mavedans har der været. Der har været en masse forskellige boder, hvor de har fået lagt make-up og flettet hår og krøllet hår. Ansigtsmaling, fået lavet negle, og det har været professionelle folk, vi har fået både inden for make-up og negle, der er kommet og lavet det på. Der har været fede ting hele dagen. Pengene, de går til Be There For Each Other, og det er den forening, som jeg er en del af. Og det er en frivillig forening, der laver velgørenhedsarbejde der, hvor der er brug for det. Altså, vi har for eksempel lavet noget suppeuddeling for hjemløse. Det kan man jo altid bruge. Khaled, vores formand, har været i Afrika og lavet en masse frivilligt arbejde. Så det er sådan en forening, der laver der, hvor det er brug for. Senere på aftenen, efter de store koncerter, så er der jo diskotek. Og det her diskotek, det er jo kun for kvinder, og det er jo simpelthen en mulighed for dem for at bare fyre den af, som man normalt måske ikke kan, når der er drenge til stede. Det bliver så fedt. Altså, vi har Sivas, der kommer. Vi har faktisk lige fået at vide her i Øresneglen, at Amro, som laver musik med, om han kommer med som en bonus. Det vidste vi ikke, så det er vi rigtig glade for. Det bliver virkelig fedt. Altså, det er folk som Usu, Marwan, Mike Johnson, Sivas, der kommer og giver den gas. Så det vi glæder os rigtig meget. Og så der med en Uso her, Be There For Each Other, drenge og piger, pas godt på hinanden. Jeg skal nok passe på jer. Jeg spiller på scenen lige om lidt. Ses.